Yo, what's up, G-Pick? Hey, get you, bro. Here comes that Ginger Desk, man. Nu skal jeg se noget. Og det her, det er Payback. Og har jeg nærlig spist. Det er det Payback gang Mads. Vent og se. Sound, Shane, Simon, Ninos. Vent og se. Er I klar? Du kan sætte op fra altanen af. Åh, fordi jeg blev tjekket på det. Prøv lige se her. de skulle bare vente og se, hvad der venter. Er I klar? De der... Ej, nej. Begge biler. Flashback. Skal hvad laver du? Okay, venner. Vent og se. Jeg skal flække alle sammen, når det er. Bare kig over skulderen næste gang, vi ses. Nå, drenge og piger og Jim Denke. Prøv lige at tjekke bilen. Stadig Max på Max Frek. Lad os komme ind i bro-mobilen. Okay, venner. Et par timer senere. Og jeg må sige, drengene, de kan bare vente. De skal ikke gøre sådan her mod Tjernes bil. Anyways, det er et par timer senere, som sagt. Og vi er klar til at komme ned i Bronuts. Men jeg skal lige vide en ting, venner. Hvad skal den her bandit hedde? Kom med det. Hvad skal den hedde? Altså, jeg havde tænkt bro-mobil, jeg ved det ikke, det er måske plads. Skriv nogle kommentarfelt, hvad I synes, den skal hedde, så det kunne være nok lige at kalde den et eller andet frækt her, du ved. Bro-mobilen, ja, måske ikke, måske lidt plads. Men, man ved aldrig, altså, alt kan jo gå ind, alt er relativt, så nu skal jeg lige have sat alt i stand her, inden vi kan komme afsted. Det bliver så godt, jeg er allerede så glad for, helt ærligt. Jeg er for luksus, det her. Sexy, let's go. Sjo, hallo. Hej. Har du min fængsvåd med trømme? Ja. Okay. Hvordan? Var det en flot bil, du kom ind til, bror? Var en tegninger. Vent og se. Payback is a bitch. Bror, er vi klar til en ny dag i dag? Hvad skal vi i dag? Vi skal få optagelser i dag. Er det rigtigt, bror? I ved ikke, hvad der kommer til her. Ja. Vest er ordentligt. Kallas. Habibi, bjua. Uff. Mashallah, han har ret sengen og det hele. Det ser rigtig flot ud. Hvad så, bror? Disco. Er du klar til at give den gas i dag, bror? Ja. Er du klar, dig? På, mand. Det bliver rigtig godt. Det er den her tyk, jeg må godt have kæde sig. Jalla, bror, lad os komme afsted. Eller, Amma Halsuk, lad os komme afsted. Jamen, bror. Jeg skal nok køre. Hør, men bror, jeg har en lille udfordring med bilen. Jeg har lagt den der grønne mælkekasse om bagved, ikke? Men ja. Vi skal have fundet en måde at sætte den fast på, hvem jeg giver frem til. Og det er bare så stressende. Det gør man bare ved syg. Når det bliver strips. Ja. Det er fordi, den kan ikke være der, hvis man sidder siddet op. Så bagage. Så jeg overvejer at gøre sådan her, bror. Og lægge den ene side op, og så lægge kassen på den ene side. Mm. Og så lægge den anden. Hvorfor? Har du? Jeg lover at lave os dig hele tiden. Vent. Det er sådan, at man bliver sådan. Hør, det gør det rigtig svært ham. Så. Uff. Og bussemænd i næsen. Når man har næsepisse. Når man næsepisse. Ja. Det er ikke engang løg. Nogle gange, når man står derop, ja, kan man se, at der er en ordentlig bussemænd lige der. Inden der sidder fast der. Vi skal lige vende os til det. Freshman, prøv lige vende og tjekke lige den her Denkesport t-shirt her, ikke? Og du røde pas. Vans. I ved det, sommer, det betyder Vans og Vans. Jeg har en masse. Jeg har 7 par Vans, I så. Par Junkyard. Hashtag reklam, må nok lige sige. Gå ind og tjek deres Vans ud, hvis I skal blive en del af Vans-familien. Jeg skal bare lige okay. Fuld spons. Jeg har ikke noget andet t-shirt. Har vi henter nogen til dig. Hvor skal køre du? Ja, nej, du kører. Jeg ved godt, man er først dansker, når man har sådan. Bro, jeg skal også købe sådan der, fordi... Hold da, man kan se bremsespor, bror! Jeg lader også dig, kom nu, man, jeg har ikke hele dagen. Eller, Amma Halsuk, kom nu, man, jeg har ikke hele dagen. Er du klar til nytår, bror? Ja. Hvad så, Nilla? Fed t-shirt, man. Hvor kan man købe sådan der hen? Fuck, laver du, kommer du på arbejde i de der sko der? Skal vi op? Skal vi bytte? Ja, vi bytter.
Okay, venner. Nå, det var det, vi snakkede om, at der, vi skal lave... Hvad hedder en dummy pitch? Rigtigt. Hvad hedder den dummy pitch? Sådan der. Den pitch. Altså, folk, de ved den det bitch. Ikke. De ved det ikke godt. Det her, det er bedre. Er det rigtigt? Ja, rigtigt. I ved det, Chip Denki. Nå, jeg har alt for flink pitch. Det irriterer mig, at jeg ikke gemmer det. Ja, ellers så går der en slettet besked. Altså, Anders Amt, hvis vi skriver om os, uden at vi egentlig har åbent. Vil I snakke med? Yes. Vi fik en god dunder, ja. Man siger. Du smager godt, ikke? Ja, rigtig, rigtig god. Mm. Hør, bror. Lad os komme ind mod byen nu. Ja, lad os gøre det. Okay, venner. Det er tid til payback nu. Det er papagøjens speed her. Og vi er fuld i gang. Bror, han er også i gang der. Lad os lige tjekke. Selvfølgelig har vi også TV-hold. Så langt, så godt. Så jeg får fikset det der. Altså, Shane, du vil æse din nye bil. Jeg kan ikke, okay, venner, så fik vi pranket Shahin, og vi har lige været over hende Brunners. Nu skal vi over til den bedste restaurant i Aarhus. Det er Sultan Palace. Bare det bedste. Sultan Palace, det kan vi komme ud og bare godt. Altså, det her, det er nok det, vi spiser 5 gange om ugen. I hvert fald. Minimum. Og det er altså kun minimum. Det, man topper på, er rigtig brugt. Så er vi klar til at give den gas her, og selvfølgelig har vi taget lidt kærlighed med til dem, ikke? Okay, hvad så er vi, bror? Så er der kærlighed med her. Ja tak, ja tak, ja tak. Dansk bedste Brunners vand. Åh, oh, ja. Tak. Ej, vi kan ikke lægge dem om på, så ødelægger vi festen. Sådan der, smuk. Hej, hej. Alt vel? Ja, alt vel. Hej, ja tak. Tak. Ja tak. Lad os lige se. Hvem har vi der? Lad os lige se her. Ja, stor chef. Hey, wow. Okay. Hej, le chef. Le chef. Ser fandme godt ud, mand. Ser sæt mig godt ud. Prøv lige at se alt det her. Bror, accepterer lige min challenge. 300 kilo på en dag. Tak. Ingen problem, bror. Bror, jeg tror bare, jeg tror ikke, jeg kom igennem det her. Nej, det her fra op. Ja, det tror jeg ikke engang. Yo. Yo, what's up, team? Sultan Palace. Ja, tak. Det her, du får ikke. Du får det simpelthen ikke bedre end det der. Hvad er du med, man? Hvor er du med? Hallo, hallo. Hvad er det? Jeg kan godt få det stedet med, bro. Bror, du ved godt min sko, hvor er der? Jeg synes, at den er så flot. Ja, og det dufter. Og især, hvornår skal I smage det her? Så er Le Chef i gang. Le Chef. Kan du se, den kører bare på autopilot? Han laver den med lukkede øjne. Det har du ikke gjort for det der, vel? Bror, jeg kan se noget på dit ansigt, der bare siger, det her, det er bare tilfredsstillelse. Som vi ikke kan. Så det her er så bare... Nej, helt sgu være. Jeg udfordrer tyrker til at bare lige at smage den. Bare en lille bitte. Prøv at smage den. Nå, men skal vi ikke lige prøve at få tyrker til at teste den? Bare lige smage den. Altså, det forsvinder hurtigt. Det lover dig. Det lover dig. Prøv at sige det ikke. Prøv bare at tage en lille en. Sådan der. Prøv. Må jeg se. Det er fint det der. Ja, for den forsvinder hurtigt. Ahahaha. Jeg kan godt smage. Forstår ikke folk, der kan lide chili. Det ødelægger hele smagsoplevelsen. Jamen, det er simpelthen så godt. Men du kan godt smage, det sådan stadig, ikke? Du må bruge den der, og den her. Du skal gøre den der færdig med det der. Nå, no, ja, det kan jeg så. Bare en alvorlig hajvunger. Okay, den er stærk, jeg kan se det for dig. Hey, hvad med at spille sej kom gulerod? Okay, du er sej, fordi du har gjort det. For men det er så godt. Det her altså... Det er en sugar special. Okay, der var det er, at du ved, at Ninos han råber dyr til dig. Ninos! Min bror, min kære bror, han kan 750 forskellige sprog. Du var en god joke, ven. Go, du på. Hej. Velkommen hjem, baby. Ja, tak. Jeg er godt nok træt. Hvad er vi i gang med? Eller hvad er der sket ind i lejligheden? Du kan godt lide det her. Jeg kaldte det faktisk kalkmaling i morges. Min story. Det fik jeg så lige pænt af. Det hedder Spartan Color. Kolderspart. Du ser også forkert igen. Kolderspart. Ja, hvad går det ud på? Det ligner faktisk, hvad kan man sige, asfalt. Hvad kan man sige, det ligner? Farven, det er... Mørkebro. Ja, kan man sige, at det ser flot ud i hvert fald. Faktisk bare har lavet ud helt den her bagvæg. Ja. I Mørkebro. Ja. Vi havde jo snakket om, at vi også skulle køre den her måde. Den her, den her og køkkenbagvæg. Men den her spart, den er sådan ret Mørkebro. Så vi er blevet enige om, at vi laver den her bagvæg mørkebrød. Den er sådan lidt mørk i farven. Hvis vi kan lide farven, det er pænt på en enkelt bagvæg. Men hvis vi kan lide, kommer han og gør det andet. Altså min første tanke, det var også den der væg, fordi det er sådan... Ja, men det er fordi, at jeg tænker, hvis vi gerne vil have sparet på hele lejligheden, som vi havde snakket om. Gør den her mørkebrød, havde vi snakket om. Og så har han en anden spartefarve, som er meget vil være rigtig pænt. Så laver man resten af lejligheden den her lysegrå farve. Og så laver vi den her bagvæg mørke. Så det er faktisk bare lige. Og sætte
tape op rundt om alle vores, hvad kalder man det, kanter, og rundt om vores stikkontakter, så de bliver malet til, og så er det to eller tre lag, vi skal have? To lag. Skal have to lag. Og nogle gange lak. Og nogle gange lak. Det vil sige, første dag, det laver vi i dag, anden lag, det laver vi i ugen. Torsdag i næste uge, og tredje lag, det finder vi lige ud af med lakken på nogle gange. Lad mig til at se det. Så processen med sådan noget her, det kan tage 3 uger, ikke? Nej, 3 dage. Hvis man gør det rap. Hvor er det tår? Nå, hvad er det i dag? Nej, i onsdag. Er det i morgen, du kommer? Nej, det er torsdag. Man kan sagtens gøre det i dag. Man kan gøre det over 3 dage. Han er booket, han er en booket mand. Det er kun godt. Så det er faktisk bare planen lige nu. Fedt, mand. Og så er planen selvfølgelig, at store, blotte spejlhår med lidt dystre, kontraste farver. Ja. Glæder mig helt vildt meget. Jeg tænker, det bliver luksus. Hvad tænker du? Jeg siger, det og bliver godt. Altså, som sagt, det er dig, der styrer det. Jeg skal ikke blande mig. Du har garanteret, for mig er... Ej, jeg synes faktisk, det er godt. Okay, kan vi lige få den en gang til? Jeg har fået den en gang. En gang mere. Det. Nå. Ligesom det herovre. Det kan du også godt lide. Ja. Det er også mig. Okay. Og hvad med den idé der? Det er til gengæld den bedste. Ja, så. Den skal jeg også lige have ros for. Men det bliver spændende. Sådan der, så lang tid, hva'? Og ved du hvad? Det bedste er, at det tænker sig lang tid. Det er bare lige på og hårdt. Prøv at se på, hvor lidt tid det vil tage at lave ind i væggen. Prøv lige at tjekke, hvor flot det allerede ser ud. Og vi er ikke engang, vi er langt fra færdige. Vi nåede en tredjedel af vejen. Ja, det bliver for sindssygt.